Den 12. april åbner Tivoli dørene 170. gang for endnu en sæson. Og igen i år har Tivoli nye ting på programmet. Radiobilerne er en gammel og højt elsket klassiker, som i år kan opleves på en helt ny måde. Så det vi har gjort med radiobilerne i år, det er, at vi har dels redesignet dem, så det sådan ser anderledes ud. Dels så har vi også puttet et interaktivt element ind i dem, således at man kan sidde og skyde enten på hinanden eller på nogle små mål, vi har anbragt på banen, så man altså kan vinde point og kan konkurrere flere hold imod hinanden nede på banen. Man se sin score til sidst på en pointtavle dernede. Tivoli har i år valgt at satse massivt på musikken. Det er en stor del af Tivoli-konceptet. Og det er super, super vigtigt, at vi bliver ved med at være relevante for de mennesker, der lever til enhver tid. Det nye musikprogram dedikerer én genre til hver af de 7 ugedage. På den måde ved gæsterne præcis, hvad de kan forvente de enkelte dage. Også på restaurantsiden er der nyt. I år er Brødrene Price rykket ind med en ny restaurant. Priserne, de har et rigtig godt koncept. De brænder for det, de laver. Herinde i Tivoli vil de gerne lave dansk mad, og de har nogle favoritter, og de har en måde at gå til det på, som er fuld af passion. Og det kan vi godt lide i Tivoli, at de virkelig vil noget med det, de laver. Det bornholmske mejeri Svaneke Is har også fået en plads med deres nordiske gelato. Her vil de dagligt producere is i deres nye ismejeri i Tivoli. Den nye cabaretscene vil forene underholdning og spise, og kunstnere som blandt andet Kjeld og Hilda vil optræde. Ifølge Wonderful Copenhagen har Tivoli et stærkt internationalt brand, og er hver år med til at trække mange turister til byen. Det er vigtigt for turisme, at Tivoli fornyer sig og har flere ting at byde på. En ny attraktion er en god historie at fortælle, men også musikken trækker flere turister til. Det, at der er fredagsrock om fredagen i Tivoli, også en rigtig god historie at fortælle. Der er mange turister, som gerne vil have noget ekstra for pengene. Og den oplevelse af, at man betaler entré til Tivoli, får oplevelsen af Tivoli, og samtidig får en gratis koncert. Det er også en rigtig god historie. Tivoli ønsker igen i år at nå op på omkring 4 millioner besøgende, og de er ikke i tvivl om, hvad de forventer for denne sæson. Solskin hele dagen og regnvejr om natten, og masser af glade gæster.